Hej sammen. Nu er jeg endelig blevet færdig med at lydisolere vitaren. Den larmede cirka 60 decibel dengang jeg startede, og nu larmer den cirka 48 decibel. Men det er ikke så meget lydstyrken, det er mest det der clearen der er i bilen. Det lyder som at køre i en olietønde i regnvejr. Det er godt nok ikke noget, jeg har prøvet, men jeg kan sådan forestille mig, hvordan det kunne lyde. Og bilen er faktisk ret simpel at skille af, altså selvom man ikke har prøvet det før og ikke har den store mekaniske viden. Altså, man kan se alle de steder, hvor de sidder fast, så hvis man ikke kan se noget, så er det fordi, at der sidder klips ind bagved, og de kan bare lige hives let ud. Nu er jeg lige gennemgået, hvad jeg har brugt til bilen. Det jeg har brugt til lydisolering med, det er noget lydisolering, der hedder Dodomats. Og det her med folie på, det er resonansplader. Her i papkassen er der nogle ruller med selvskum. Og her i kassen har jeg lidt rester. Det er resonanspladen. Det piller man bare det her af, og så lægger det på pladen, og så ruller det på den her. Og det er sådan rimelig simpelt også. Og det er selvskum, det kommer på ovenover. Der er 6 mm, og så er der 12 mm. Det er efter, hvad der er plads til rundt omkring i bilen. Når man skal skille fordørene her, der er det, jeg kan godt klippe sådan en her på, men normalvis er den der ikke. Så den her plastdæmsel, den piller man bare lige ud sådan her, så hiver ud. Så sidder der en skrue derinde. Og hernede, der sidder også en skrue. Det er en lille skruetræk ned, og så vidt den nok. Den her, der hiver man bare lige der. Og så sidder 2 klips hernede. Trykker på lige med en lang skruetrækker. Så popper den ud, så sidder den stiftet til skanten. Og også når den er bare klipser på, så hiver man bare, så går den ud. Og med den her, der sidder der en lille hvid stik, og der er lige sådan en lille pad, man lige skal trykke på. En lille hvid pad, man trykker på, så popper den af også. På bagdøren, der er der også heroppe, sidder der også en skrue, lige hiver den der af, og så det skruen derinde. Og dernede sidder skruen også. Se, der. Og også på den, der er også bare klipse fast, så det er bare at hive, og så ud med stikket. Beklædning på bagklappen, det er bare og hive her, så ryger den af. Plastik på inderskærmene af børnenes tøj her. Der tager man, det nemmeste er faktisk, at man piller bagsædet af først. Og bagsædet, det er egentlig simpelt nok. Det er bare at lægge bagsædet ned. Så sidder der en 14 volt. Det gør der her og her, og det gør der også på den der. Og så når du piller dem ud, så kan du tage bagsædet væk. Og rykke den af bagsædet væk. Så er det ikke nogle Easyflex her, de skal lige skubbes ind, og så op. Og så er de væk, så er bagsædet faktisk løst, og så bare hive så op, der sidder en klips, de her. Det er bare hive, så popper den op. Sikkerhedselen ser faktisk med en bold hernede i bunden. Beklædning her på inderskærmen bag, der tager man først den her væk, og så den der nedenunder. Og så skal man have den her af, der sidder på min billede, der sidder nogle clips her. Og forresten på bagdøren, der sidder også en clips. Den skal også lige huske at have af, inden man hiver for meget dørbeklædning. Der, den skal lige trykkes ind, så kan man lige poppe den ud.
Som sagt, på min bil, der sidder det med sådan nogle clips, hvor der er en padel i midten, hvor den skal lige poppes op, så kan man hive clipsen op, og så kan man bare hive den her op. Og når det her det skal af, så tager man den der, den drejer man bare rundt i urs retning, så popper den ud. Så sidder der 2 10 mm bolde dernede, dem skruer man også af. Og så tager man, fordi det beklædning her, det går nedenunder den. Vi hiver den bare op her, og her sætter en clips. Og hernede sidder også en clips, der skal man lige ned i den her hvide en, hvor der sidder en kabelholder. Så er det ned med flere skruetrækker, så de drejer lidt. Så popper den op og så også op. Den her, den sidder fast i listen, så listen skal man lige have af. Så kan man lige hive den af, for der sidder nogle clips nogle steder. Og når man hiver den her af, så hiver man bare den der også. Og når alt det er skilt der, så vil jeg lige poppe en billede op på nu her. Og derefter affylder man bare det hele, og så tager man resonansplader. Så skal man billeder nu her. Og så, skum. Sælskum på. Så skal også være billeder nu her. Og for at tage, beklædning af B-stolpen, der skal man have panelerne af også. Og det er bare her. Det hiver man bare der og der, så popper de af. Den her, den sidder med en clips herinde under. Og det hiver man bare, så hopper den også ud. Og så kan man få den her af. Den sidder ned bag ledningsnettet her. Ned. Og så for at få den af, så skal man lige poppe den ud her. Det er bare lige finger ind. Når listen er af, så kan man få en finger ind her, så kan man lige klemme. Så popper den bare ud, og der gælder også her. Og så er det bare lige løfte den op, og så ud med den. Den her, den sidder. Først skal man tage den her ud. Og det er bare at hive for neden, der popper den ud, og så formen bagefter. Den her, den sidder med en clips ind her, med sådan 2 låse ud begge sider. Der er lige skruetræk ind, og så trykker dem ind. Eller en spidstræk, så klemme på dem, så popper den ud. Og så sidder der oppe i en slis heroppe. Den skal bare lige hives ned, så kan den komme ud. Eller hvad hedder det ikke? A-stolperne. Der sidder en clips her, og en clips cirka der. Den øverste, når man har listen af, den kan man bare lige hive ud. Den næste skal lige have lidt hjælp med en skruetræk og sådan noget, for det er sådan en anden type, så det er lidt sej i det. Så pas på, at den ikke smutter, og du smadrer forruden, det er jo lidt øv. Og den sidder fast hernede, så det er bare lige, når man har den ud, så skal man lige vippe den op. Og så en slisse ind i noget herinde. Når den løs herude, så skal man bare lige trække tilbage, så er det ud med den. Loftlyset, det er bare en finger op her, så hive ned. Og så sidder 2 stik. Den her, det er også bare lige ned der. Og panikhåndtagene, det er bare dem der. De har 2 skruetrækker, og så ind i hver side, så må de lige så forsigtigt række den ud. Og så er det bare at hive den ud. Den her drejer jo lige en kvart omgang, så kan du hive den ned. Den der hedder en skrue der under. Og så er der en stik deroppe. Den piller bare fejn af den. Og når du piller loftbeklædningen ned, så er det en god idé at lade den der på siden. Fordi at når jeg holder listerne væk, og listerne væk, så er det kun det, den hænger i. Dem her, de skal også lige pilles ud. Og så sidder 2 skruer op for sikkerhedsselen. I bagklappen har jeg først sat resonansplader på selve klappen. Jeg vil gerne lige komme billeder nu her. Og derefter har jeg puttet resonansplader på den her. Jeg skal også lige være en billeder af nu her. Og så sælskum bagefter. Det begynder også at regne. På bagdørene, der er der resonansplader på dørpladen. Jeg skal være en billede nu her. Derefter er der også resonansplader på selve den indre del af døren. Jeg skal være en billede nu her. Og så er sælskum. Selv dørbeklædning har jeg også
Også resonansplader på. Og der er jo selvskum og henholdsvis 6 og 12 mm, alt efter der er plads til. Lige fordørene. Det regner faktisk meget. På fordøren, der har jeg også resonansplader på dørpladen, og så er der resonansplader på selve inderdelen af døren og selvskum. Og på nær lige her, der sidder der sådan en følerting til noget airbag. Den er bare lige sat udenom, og så er der noget tape på. Noget plastik og sådan noget tape. Så det er tæt. Derefter er der selvskum på, og dørbeklædningen har også fået resonansplader og selvskum. På dørstolperne, der er der først resonansplader og så skum, der hvor der er plads til det. I luften, der er der først resonansplader og selvskum. Først så over det hele. Øj, det er regn. Jeg kan også spille lidt på, hvad næste mod skal være på Vitaren. Jeg skal ikke rigtig lige finde på noget, men jeg vil sige, alle de ændringer, jeg har lavet på den, på visuel, og det er rigtig meget visuelt, jeg laver på den. Jeg har faktisk ikke lavet rigtig meget andet på den. Men det der lydisolering der, det er alle pengene værd. Det skal man overveje. Jeg har købt materialer for cirka 3.000 kroner eller sådan noget, tror jeg. Det er ikke helt vildt, men arbejdstiden den var, jeg tror med det tog 6-7 timer. Taget 6-7 timer. Bagklappen 2 timer. Hver dør har nok taget omkring 3-4 timer eller sådan noget. Panelerne og dørstolperne og det der, de har taget omkring 5 timer, tror jeg, eller sådan noget. Så nu kan jeg ikke engang regne ud, hvad det er, men det er i hvert fald mange timer. 30-35 timer eller sådan noget har jeg brugt på at lydisolere. Og jeg mangler stadigvæk bunden af bilen og motorhjelmen. Det ved jeg ikke, om det er nødvendigt. Nu tror jeg til at slutte dagens video, og nu er jeg til at rydde op herind, og så lyde nogle lyde resten af min søndag. Kan I have det rigtig godt derude?